min søde ræv chili nød. Håber, at du vil abonnere her på kanalen, og at du vil like videoen, hvis du kan lide, hvad du ser. Glædeligt goddag alle sammen. Velkommen tilbage til noget mere Magnus og Myggen. Leg og lær her på min kanal. Jeg synes, det er fedt, at I synes, at det her spil er mega sjovt, fordi det synes jeg også. Jeg ved godt, det er gammelt at se på, men det er bare så hyggeligt. Og i sidste episode, der sluttede vi jo af med, at vi fandt en lommelygte, og den ved jeg simpelthen godt, hvor vi skal bruge. Et sted, hvor vi ikke har været før. Men jeg fandt jo også den her sidst, og jeg trak den jo faktisk ikke herned, og det ved jeg ikke, om jeg skal. Det skulle jeg! Sådan der, det var da godt. Og det her, det var et spil, som vi kunne spille med, som vi ikke skal bruge til noget. Jeg tror simpelthen bare, at vi går udenfor. Og så skal vi prøve at se, om vi ikke kan finde hen til, hvor vi skulle bruge, hvad hedder det, lommelygten. Var det herinde? Det var faktisk ikke helt herinde. Var det herinde? Nej, det var faktisk heller ikke her. Lad os lige prøve at se, om vi ikke kan finde ud af, hvor det var henne. Fordi, altså, det var da heroppe et sted, var det ikke? Åh nej, der er den her slange, vi mødte sidste gang, som vil have muldvarpesteg. Uha, Magnus, vi skynder os væk. Men jeg tror faktisk, vi på rette spor var det heroppe. Vi skal herind. Jeg får hønset ud. Det ser farligt ud. Det ser mega farligt ud. Kan vi gå derned? Ja, vi kan godt gå derned. Vi har en lommelygte. Ja. Hvem skal holde lommelygten? Skal du holde lommelygten? Jeg holder lommelygten. Jeg vil gerne derned. Hvem bor her? Oh. Det er flagmusen. Jeg har et brev til dig. Come on. Der bliver jeg fortrækket. Hej, Magnus. Har du noget til mig? Ja, se, værsgo. Her er et brev. Et brev fra min fætter i Amerika. Tak, Magnus. Jamen, velbekomme. Skal jeg gøre andet? Velbekomme. Kan vi sige noget? Vi kan ikke sige noget. Kan jeg gå ud? Okay, var det det? Får jeg ikke noget for det? Jeg får hønset ud. Det er så farligt. Nej, det er jo ikke farligt. Kan man gå derned? Jeg har jo lige været hernede. Hvor han er henne? Han er gået. Nå, jeg kunne altså ikke finde noget, så vi gik derud igen. Jeg ved, om jeg egentlig skal bruge de her noder. Jeg ved ikke, om man kan sætte de her ting sammen. Det tror jeg ikke, man kan. Okay. Vi fandt jo en masse noder, der faktisk ikke ligner noder. Så jeg tænkte bare lige, om man måske kunne sætte dem sammen. Ham der, han skulle have et spejl. Og det skal vi skal nok få fat på et spejl på et tidspunkt. Men nu skal vi jo lige finde ud af, hvad vi ellers skal. Er der kommet noget i skraldespanden igen? Vi fandt noget sidst. Nej, det er der ikke. Hvad med her? Kan vi gå herned, mon? Vi kan stadig ikke gå herned. Hvad med... her der bor vi, så her har vi ligesom været. Okay, lad os se, om vi ikke kan finde et sted. Kan vi banke på? Kan vi gøre noget? Der blev trukket ud. Mangler du noget papir, så? Nej, der bliver bare trukket ud. Okay. Og hernede har vi også været. Hov, Magnus, hvor skal du hen? Jamen, jeg skal bare lige ned og se, om de ikke vil have den her. Eller måske skal vi væk hende der med noget radio? Jeg kan altså ikke finde ud af, hvad vi skal hernede, men jeg tænker, vi skal et eller andet. Vil du have en hund? Nej, okay. Der er nok ikke her noget endnu. I hvert fald ikke noget, vi har. Så lad os lige gå herover. Så vi kan jo ikke gå den her vej, fordi der ved vi, der er den der slange. Og her har vi været. Goddag. Kan vi gøre noget for jer? Kan I plukke nogle trylleblomster? Ja. Kan du sige, hvor de er henne? Kan I plukke nogle trylleblomster? Det kan vi godt. Jeg ved ikke, hvor der er trylleblomster. Hej. Okay, vi skal have fundet nogle trylleblomster. Hvor hulen er der trylleblomster? Vi skal også have vækket ham her. Og det ved jeg stadig ikke, hvordan vi gør. Jeg synes, vi skal spille musik. Vil du have en næse på? Nej. Okay, kan vi gå den her vej? Vi skulle have hende her tryllestav. Det bliver vi simpelthen nødt til. Motorsav. Så er jeg tryllestav? Jeg mente motorsav. Kan vi... Der har vi ikke været. Se, en ræbstige. Ja, lad os gå herop. Her var vi ikke sidst. Okay, lad os prøve at se her. Hej med dig. Vil du have en orm? Værsgo, tag en orm. Jeg tænker, de gerne vil have en orm. Come on, fugle spiser der orme. Gør de ikke? Jeg vil spørge dem noget. Hans, du er en solsort. Hvordan går det? Det går da meget godt. Men Harald skulle have været hjemme nu. Jeg er bange for, at der er sket ham noget. Nej, Harald, er du ikke kommet hjem? Jeg vil ikke have en orm. Nej, der er en nøgle her. Der tror jeg godt, jeg ved, hvor vi skal bruge hende. Ja, kan vi... Jeg kan ikke gøre andet, end at lige tage den der nøgle. Men så går vi går ned igen. Kan vi gå videre? Nej, så nu... Vi skal simpelthen hen... Hov! Hallo, vi skal bruge dig. Er det, fordi du ikke kan finde en... hvad hedder det? Kan jeg snakke? Kan jeg gøre noget? Ja, prøv at se. En orm. Kom, fugle spiser orme. Hvad nu, hvis jeg giver den til Magnus? Nej. Til myggen. Vi kan ikke gøre noget. Hvad med den her? Kan jeg ikke skræmme ham hjem? Nej. Det ved jeg ikke, om jeg kan.
Hvad var det, vi skulle? Nå, vi skulle finde det der sted, hvor jeg kan bruge nøglen. Okay, så hvis vi går den her vej, og ned den her vej, og hen her. Der har jeg igen, men så går vi jo selvfølgelig bare herop. Her, Magnus, vi skynder os væk. Jeg mener, er han bange for en hund? Ja, tag en hund. Ja! Yeah. Wuff, wuff. Super sejt. Så tager vi lige den her bog, for den skulle uglen bruge. Wow, en bog. Ja, og vi skulle herind. Og så prøv at se her. En nøgle. Jeg ved ikke, om det er her, hertil. Det var det. Hvad er der herinde? Okay. Motorsaven. Den tager vi. Sådan der. Heksen har gemt motorsaven herinde. Er der mere her, vi kan bruge? Det ser ikke sådan ud. Men nu, vi skal lige finde uglen også, fordi vi har noget til ham. Det var ikke den, jeg ville blive på. Uglen, han var herovre jo. Goddag, vågn op. Hej, min ven. Nu kan du se, hvem vi er, ikke? Hej, Ule. Ligger du og snorker? Han ligger stadig og snorker. Hvem er det nu? Jeg har givet dig er dine briller. Igen? Ja. Ja, jeg har fundet din bog. Tusind tak skal I have. Velbekomme. Hallo, vil du ikke have mere? Vil du have en næse at spise, eller lytte til noget musik, eller et eller andet? Vil du have ormen? Jeg synes ikke, der er nogen, der vil have den her orm her. Jeg har kun en orm, og den vil du åbenbart ikke have. Så jeg kan ikke gøre så meget ved det. Hvad var der heroppe? Det var ham her med bukserne, kalde kanin. Hvad var der herhen? Kan vi... Ham her har vi også skide i nød. Så han vil måske heller ikke have mere. Okay, og vi kan gå ned her. Det er ham igen. Op her. Og så... Kan jeg tage en næse på, eller... Kan jeg skræmme ham med en hund? Det kan jeg nok ikke. Du skal ikke have nogen saftig muldvarpesteg. Vi skal derop på et eller andet tidspunkt, på en eller anden måde. Vi skulle også have plukket blomster. Hvor gør man det henne? Og vi skal også have vækket ham her. Den her. Hør noget musik. Nej. Hvor? Jeg har hendes motorstav. Oh my god. Okay, så vi havde motorsaven, men så gjorde hun bare noget andet ondt ved os. Hey, nu er du her igen. Vil du ikke snart have den her? Ellers skal vi gå tilbage og sige, at vi har fundet ham. Vi følger ham hjem. Han var faret vild. Han er lige han her, er jo. Her. Harald, hvor har du dog været? Kom til mor her. Nå, jeg tror faktisk, det var faren. Okay, og hvor blev vores orm af? Vi havde da en orm. Nå, okay. I tog i vores orm, eller hvad? Kan jeg gøre andet? Ser ikke sådan ud, vel? Jeg tror ikke, jeg kan gøre andet lige nu, andet end at vi kan gå ned. De spiste vores orm. Vi lukkede ham med ormen. Selvfølgelig, det var da det, vi gjorde. Har vi noget skrald? Nej, det har vi ikke. Kan vi gå herned nu? Jeg ved ikke, om vi nogensinde kan komme derned. Kan vi ikke plukke det her? Hvad er det her? Et flag? En node? Ja. Yeah. En node? Hvor mange noder skal vi have? Kan vi sætte dem sådan sammen? Nej, det kan vi ikke. Jeg har slet ikke set den node der. Nogle af jer sikkert bare skrædder af mig og sagt, tag noden! Men det kunne jeg ikke, for jeg havde ikke set den før nu. Og der bor Bastian, og du mangler et spejl. Kan vi egentlig? Vi kan ikke gå herned, vel? Nej, okay. Men hvis vi nu går op her, og så... Nej, for her har vi også været... Jeg ved, hvad vi nu skal. Venner, prøv lige at se, der ligger et spejl her. Nå, et spejl? Ja, for pokker da, den skal vi da bruge. Er det den her vej? Den her vej? Og så ned her, og den her vej. Prøv lige at se her. Jeg har et spejl til dig. Her er dit spejl. Tak. Her er en nål til jer. I tak. Jeg ved ikke helt, hvad vi skal bruge en nål til, men den er jeg glad for. Den kan vi helt sikkert bruge til et eller andet. Goddag igen. Hvad er det her? En potteplante? Eller hvad? Er det den blomst, vi skal have? Kan vi... hvor er motorsaven? Den er der. Okay, motorsav. Jeg vil gerne have blomsten. Er det ikke den, vi skal bruge? Hvad hvis vi bruger nålen? Sådan. Nej. Nå, vi fik da den til at blomstre. Hvorfor ved jeg ikke? Og hvordan vi gør noget ved den, det ved jeg heller ikke. Hvis vi nu lige går ud, går vi ind igen? Okay, så skal den bare blomstre igen. Så jeg tror bare, det er for hyggens skyld, at man kan klikke der, måske. Men det er som om, prøv at se, der mangler noget, når man gør det. Og så kommer motorsaven tilbage. Så skal vi ikke bruge den? Her, tag. Det er den gamle gardeners redskabsskur. Ja, det er godt set. Men nej, jeg tror ikke, vi kan bruge den til noget. Det er den falske blomst. Der er den der ballon der gør, at vi tager et andet sted hen. Vi mangler jo selvfølgelig også en krone. Du kan ikke bruge en næse, vel? Se, Magnus, det er ønskebrønden.
Det er det nemlig. Har vi nogen mønt, vi kan smide ned i ønskebrønden? Nej, vel? Hvad med terningen? Nej, det kan vi ikke. Okay. Vi har været dernede. Vi skal bruge en tryllestav først. Var der et eller andet? En node? En node? Oh my god, vi fandt en node til. Der var bare vildt mange noder. Men jeg ved ikke helt, hvordan vi skal få de sidste ting. Kan vi fælde den der? Nej, okay. Ned her. Hen her. Er det her de blomster, vi skal have? Jeg ved ikke, hvor vi finder blomsterne. Åh nej, nu er vi her med ham her igen, der vil have en muldvarpesteg, men han, de siger ikke noget, vi skal skynde os væk. Ved I hvad? Vi bruger den her nål. Bang. Wow. Ha, der klarer vi det af, fyr. Ja, og der er noget her. Sådan en der. En nål. Du tager meget nål. Kan vi gå op her? Og hvad er det her? Det er jo jordbær med fløde. Ej, hvor lækkert. Vi kan også gå op her. Jeg tror, ham, han mangler sin næse. Prøv lige at se her. Værsgo. Ej, så blev han glad. Nu er han glad. Ja. Ej, det var godt. Giver han også noget? Måske ikke. Men, jeg vil faktisk, jeg kunne sige noget her. Det er general Guldknap. Ja, han kan garanteret se langt omkring. Han kan se rigtig langt, tror jeg. Men vi kan ikke gøre mere heroppe, vel? Nej, det tror jeg ikke. Nu kan vi godt gå ned. Okay, vi fik jordbær med fløde, men jeg ved ikke, hvem der mangler jordbær med fløde. De her, de vil have blomster. I vil ikke have jordbær med fløde i stedet? Kan vi vække ham her med jordbær med fløde? Er det ikke lækkert? Oh my god. Kronen, den tager vi. Perfekt. Ej, den skulle vi jo bruge. Lad os lige gå herop og herhen. Og så lige bank på her hos dronningen. Er det denne her? Tusind tak. Vi er meget tilfredse. Jamen, velbekomme da. Skal vi gøre andet så, eller er det bare det? Det var simpelthen bare lige det, vi skulle, tror jeg. Der var ikke så meget mere i det. I det mindste, så sagde hun tak. Oj, og hvad er det, der ligger herovre? Kan vi vække ham nu? Come on, væk ham. Jeg vil bare gerne bruge noget, der larmer for at vække ham her. Men det kan vi simpelthen åbenbart ikke. Kan jeg vide, om ham her egentlig vil spise den her? Se, hvad vi har fundet. Ja. Nam. Nu skal der gruffes. Ja, ej, hvor lækkert. Værsgo. Var det det så? Skal du... du skal heller ikke sige tak. Nej. Ingen grund til at sige tak, selvfølgelig. Det er der ingen grund til. Spiser du stadig? Ja, du spiser bare. Nå, men det var godt, jeg lige kunne hjælpe dig så. Hov. Okay, hvor er jeg nu henne? Lad os lige gå videre her. Nej. Kommer der en ond en nu? Eller hvad? Jeg kan ikke se nogen. Han er der. Der var jeg alligevel heldig. Der kommer aftensmaden jo. Ja. Skal vi skynde os væk? Nej. Her. Tag en radio. Tag et instrument her. Okay. Jerne kommer. Jerne kommer, ja. Stejl. Sådan. Og blomster. Dem tager vi. Dem ved vi da godt, hvem der skal bruge dem. Perfekt. Okay, så lad os gå tilbage. Juhu, det er legepladsen. Ja, det er totalt meget legepladsen. Sådan der. Hvor er det nu lige, de boede henne? Var det her? Nej, det var ikke her. Var det... Lad os se, det var heller ikke der. Hvor var det nu lige, de boede? Var det... Det var herinde. Goddag. Jeg har nogle blomster til. Hvorfor har du ikke taget din nissehue på, egentlig? Ja. Tak for blomsterne. Nu kan julegaverne få flotte farver. Ja, værsgo. Det var fra mig til dig. Og jeg kan godt lide, når du siger tak. Farvel, hej. Okay, hvis jeg nu går ind igen og klikker... Nej, så kommer de ikke ud mere. Okay, så der er faktisk ikke mere, jeg kan gøre for dem lige nu. Jeg gad godt vide, hvordan jeg vækker ham her. Det gad jeg virkelig, virkelig godt. Men altså, hvad har vi? Vi har den her, vi har brugt. Den her, vi har stjålet. Så har vi en masse noder. Jeg simpelthen ikke ved, hvad jeg skal bruge til. Den her har vi også brugt. Den her ved jeg heller ikke, hvad vi skal. Hvad skal vi bruge terningen til? Er der... Okay, nu tror jeg simpelthen bare, at spørge alle, om de vil have terning. Vil du have en terning? Nej. Ham der vil ikke have, han er der heller ikke. Nogen... Her bor vi. Hvis vi går op og hen. Og... Hvor har fisken henne? Goddag, herre fisk. Hov, Magnus, vil du have en terning? Hvor skal du hen? Her er jeres terning. Ja. En terning? Hvad? Værsgo. Skulle vi bruge terningen, eller hvad? Jeg ved ikke, hvorfor de skulle bruge en terning. Det fik jeg ikke svar på. Men det var da godt, jeg spurgte alle, om de ville have en terning. Så hvad har vi? Den her ved jeg stadig ikke, hvad vi skal bruge til.
Og noderne ved jeg heller ikke, hvad vi skal bruge til. Jeg føler lidt, at jeg mangler noget på en eller anden måde. Altså, jeg kan ikke forstå, at man ikke skal bruge den her til det. Wow. Men... Oh, nej, er klokken så mange? Jeg må videre. Okay, så det var det, jeg skulle. Okay, det har jeg bare brugt. Godt klaret, Magnus. Jeg har bare brugt så lang tid på, hvor jeg ikke forstod det. Men hvad så nu? Altså, får han gjort noget så? Eller, fordi han gav os ikke noget. Jeg fik ham bare vækket. Det gjorde ikke så meget andet. Vi kan stadig gå herhen, vel? Nej, kan jeg ikke? Kan jeg ikke skamme hende? Nej, det kan jeg heller ikke. Nå, jamen, okay, hvad så med at... Ja, pas på, jeg har en motorsav. Nej, okay, jeg kan ingenting her. Jeg fik da vækket ham der sneglen, der lå og sov. Jeg ved, om vi så har fået post. Måske, jeg kan ikke huske, hvor vi bor henne nu. Lad os lige prøve, var det ikke her, vi boede? Vi har ikke fået mere post. Hvad med herinde? Nej, der er heller ikke mere post derinde. Lad os gå ud igen. Hvad så nu? Hvad skulle vi... Nu hvor sneglen ligesom er vågen, eller hvad man siger. Hvad skal vi så? Jeg ved altså ikke sådan helt, hvor vi skal hen. Jeg synes, jeg er gået lidt i stå. Er der mere herinde? Oh, der er et flag heroppe. Hvad skal vi bruge det til? En node. Endnu en node. En node? Ja, okay. Jeg ved ikke, hvad vi kan bruge de der noder til. Er der mere herinde? Kan jeg klikke på endnu mere? Det tror jeg næsten ikke. Altså, fordi her der fik vi jo blomsterne. Okay, venner. Jeg tror simpelthen, at jeg bliver nødt til at se i øjnene, at jeg sidder fast og ikke kan komme videre i spillet. Og det er super irriterende, fordi det her, det er jo et børnespil. Og jeg kan huske, at jeg også synes, det var ret svært, da jeg var barn. Men nu er jeg altså 27 år, og jeg føler lidt, at jeg burde kunne gennemføre et børnespil. Men altså, jeg har faktisk også prøvet at søge efter hjælp online på YouTube, og der er der en anden, der også har spillet det her spil. Men det ser dog ud som om, at hans version er lidt anderledes end mit, fordi i stedet for at have alle de her noder, som jeg for det første ikke rigtig ved, hvad jeg skal bruge til, jamen så har han ikke dem. Han har nogle bånd, som han skal binde på en stige, og så på den måde kan han komme op i et træ og komme videre i spillet. Og det skal jeg jo ikke her. Jeg har ikke nogen stige til det træ, han har i sin video. Og jeg har slet ikke nogen af de bånd, han skal have. Så mit spil er åbenbart ikke ligesom hans, fordi det spil, jeg spiller, det er endnu ældre. Så hvis du har spillet det her spil, og lige præcis denne her version af det, og kan huske, hvad man skal, jamen så må I meget gerne skrive det ned i en kommentar, fordi så kan det være, at vi kan gennemføre spillet i næste episode. Men hvis I ligesom mig ikke har nogen idéer til, hvordan vi skal komme videre, jamen så håber jeg, at I har lyst til at skrive en kommentar om I har lyst til at se den næste Magnus og Myggen spil her på kanalen. Og til sidst så vil jeg bare gerne lige sige tusind tak til Anna Brave Knight, som er en anden dansk YouTuber, jeg blandt andet har spillet It Takes Two med. Og hun gav mig altså den her idé til at spille de her gamle spil. Og når alt det er sagt, så vil jeg bare sige tusind tak for, at I har set med så langt. Hvis du kunne lide, hvad du så husk at give videoen et like. Husk at abonnere på kanalen, hvis du ikke allerede har gjort det, og godt kunne tænke dig at se mine fremtidige videoer. Der er et link til det lige nede i beskrivelsesboksen. Og så håber jeg, vi ses i min næste episode. Ha' det rigtig godt indtil da. Hej hej.